Hvad så folkens, mit navn det er Heldan, og velkommen til Sky Factory 252, woohoo! Grunden til, at jeg har det med at skifte springe lidt i det, det er simpelthen fordi, at jeg har ikke så meget tid. Eller, jeg har faktisk masser af tid, bare ikke lige her i starten af den næste måned. Det. Så derfor så kunne jeg ikke rigtig følge med i ræset, der var inde på Psychro's awesome server. Hvis ikke jeg tjekker Psychro ud, så er det lige ind og tjekke ham ud, mand. Han er da sådan en herre venlig gut. Hvis I kender Benny One, så er det her Benny Ones storebror, skulle jeg gerne mene. Jo, det er hans storebror. Han er sådan en herre sej gut. Han har også en stemme af mægtig og guld. Så derfor vil jeg gerne have, at I lige hopper ind og siger hej til ham for mig. Udover det, så har jeg allerede klaret det alt for kedelige. Og med det ment, så mener jeg det der med, at man starter på træet og det. Jeg har allerede fået sat det forskellige op. Vi skal til at lave noget Tinker's Tool. Nå ja, så her. Nu skal jeg jo til det super seje GG. Så til dem, der ikke skal til GG, der kommer jeg også til at lave næste episode af Modskolen. Så det er klart. Så det kommer til at køre, mens at jeg er til GG. Udover det, så er jeg sådan lidt trist, for jeg skal ud og køre på ud og køre i Kravlegård i dag. Til dem, der ikke ved, hvad det er, så er det, når man skal tage kørekort. Jeg har allerede været i gang med det før, så jeg har faktisk været ude og køre på vej og motorvej det før, men fordi der gik lidt for meget tid, så er jeg så nødt til at tage det om igen. Og jeg skal ud og køre Kravlegård i dag. Og det er sådan, hvor du kommer ud i et område, et afspærret område, og så skal du ellers bare køre, lære bilen at kende, lære det, der hedder kobling. Kobling, det er når du skal skifte gear og sådan lidt af hvert. Og det glæder mig helt vildt meget til, og jeg kan bare se, at det regner så meget lige nu. Det er helt vildt, og det værste er, at jeg skal mødes først med min kørelærer nede ved køreskolen. Og det regner helt sindssygt, og jeg skal gå derned. Jeg kan sige, at det bliver interessant. Det bliver ikke noget problem at køre i regn, for det har jeg gjort før. Det er ikke så slemt. Altså, jeg har kørt i vejr. Altså, natkørsel, den er lidt mere drilsk, synes jeg. Men jeg er heldigvis kommet på det, der hedder et lynkursus den her gang. Eller et lynhold. Det vil så sige, at i stedet for, fordi normalt så strækker et kørekort sig sådan over 4 måneder. Ikke den her gang, eller over nogle flere måneder. Ikke den her gang. Den her gang, så får jeg det godt og vel på en måned, så Hildan, han kan snart køre bil. Yeah! Jeg glæder mig helt vildt. Altså, det skaber så meget frihed, at I tror, det er løgn. Og, jamen altså, jeg glæder mig. Lige nu, der står vi lige og får en masse ekstra træ. Fordi at den her gang, nu skal vi til at have noget jord, så vi kan lave noget sten. Men noget af det, vi også allerførst skal have gjort, det er, at vi skal også have lavet en si. Heldigvis så har jeg ret mange silkworms, så det er ikke noget problem. Og jeg er så glad for, Grip han spurgte sådan i går på Skype, fordi at at jeg viste ham min engelske video. Midt i min engelske video, der kommer der lige pludselig en skraldevogn, og den begynder at larme helt sindssygt. Og så sidder jeg sådan, snakker med Grip og siger, at jeg er egentlig glad for, at min mikrofon er så god, som den er, fordi at jeg troede, man til at starte med bare kunne høre den der skraldevogn helt sindssygt. Det viser så, da jeg hørte det igennem lidt senere, at man rent faktisk ikke kunne høre den nærmest overhovedet. Og så sad jeg sådan lidt, what, det er da egentlig sindssygt. Så til dem, som gerne vil vide, hvad det er for en mikrofon, jeg kører med, muligvis selv på et tidspunkt have fat i den, så er det der hedder en MXL 990. Det skal dog siges, at det er en XLR-mikrofon, så derfor skal du bruge en mixamp, eller en mixer til det. Men jeg vil helt sikkert sige, det er værd, fordi altså, den her mikrofon, når den her en dag dør, så går jeg helt sikkert efter en i samme familierække. Det kan jeg love. Altså, den her mikrofon, den er fantastisk. Mit eneste problem, det er måske, at min mixer, den er rigtig dårlig. Det er sådan en,
Altså inden for mixer, der findes der sådan herregod kvalitet, og så findes der min mixer. Min mixer, det er sådan en til 400 kroner. Og altså den virker, den gør det godt, men der findes så mange bedre mixer. Nu vil jeg gerne vise jer et trick. Det har Grip også vist i sin video, men jeg ved ikke, hvor mange af jer, der følger Grip. Hvis ikke I følger Grip, så går du lige ind og siger hej. For Grip, han er en fantastisk mand. Så endnu et shout. Men hvis I bruger en wooden hammer på... nu demonstrerer jeg det lige på noget af det. Nej, hvor du hvad, vi demonstrerer det inde på den her. Så kan I se, så kommer der wood chipping. Og det I egentlig kan bruge wood chipping til, det er, at I faktisk kan bruge det til at lave jord med. Og det giver faktisk ufattelig meget. Før i tiden, der tog det 100 år at skaffe jord. Det gør det ikke længere. Nu er det faktisk, jord det er noget af det nemmeste at få fat i. Fordi at de har også gjort, at, at selve det der med, når du danser wiggly-dansen for at få mere træ, så går det hurtigere. Og der begyndte det at regne endnu mere. Er du sindssyg? Jeg håber virkelig meget, at det er stoppet med at regne, inden jeg skal gå derned. Fordi som sagt, det er ingen problemer at køre i det. Det altså, og det er også på, altså, det kommer jo nærmest til at være det, der hedder en glatbane kørsel, bare ved at prøve at køre i det. Men ja, det er ikke så slemt. Men nu har vi så en masse woodchipping. Det vil sige, nu har vi en masse jord, eller muligheden for at få en masse jord. Så det, jeg tænker nu, det er, at de næste træer her, vi tager nu, det er, at der tager vi og inficerer dem med silkworms. Og så går vi i gang med at få en masse string. Og så går vi efter at lave en si. Men jeg vil allerede forberede næste stage, når vi har en cobblestone generator. Så jeg vil allerede forberede, at vi kan lave en heavy si. Fordi det gør livet så meget nemmere. Vi skal også her i dag have lavet en platform, hvor at vi kan have mobster spawn. Så det skal vi også have gjort. Så jeg vil lige få inficeret de her træer med silkworms, og så ses vi lige om lidt. Som I kan se, så er little progress. Det der, det er blevet klart til at blive lavet om til string. Og jeg er godt i gang med mobfarmen her. Skal vi lige se, det er hele blokket nu. Så kan vi lige begynde, for vi vil faktisk også gerne have Enderman til at have muligheden for at kunne spawne her. Så den skal lige være lidt højere. Skulle jeg gerne mene. Jo. Skal vi lige se. Jo, ved du hvad, og så tager vi... Nu sikrer vi os lige, at alle mobs egentlig gerne skulle kunne spawn her. Og så har jeg mit fakkel til at stå. Nå, så klikker vi lige F7. Okay, det er spawning. Så tager vi lige at gøre sådan her. Fordi på den måde, så kan de ikke spawn her. Så det er jo fint nok. Så. Men så til gengæld gør vi sådan her. Så burde... Nej. Nå, perfekt. Ja, okay, perfekt. Og så er det jo ellers bare ned igen. Au. Og så hvis vi gør sådan der, så kan de ikke spawn. Det er lidt af. Og så skal vi lige rykke dem. Heldigvis så det her half slabs, så det er jo perfekt. Grunden til at jeg lige shifter det, for at være sikker på, at hvis at de der på en eller anden mærkelig måde er connected, så tager den kun den del, jeg hugger på. Så det er sådan en lille trick, hvis I har bygget meget med half slabs i det her, at holder du shift i den og sigter på en specifik højde på blokken, så fjerner den kun den den del. Men hvis vi så gør sådan der, så kan mobs godt spawne her. Men vi skal så lige have gjort det her et højere. Nu kan jeg lige vise dig, se.
Altså hvis vi gør sådan her. Nå, okay. Sådan her. Er det mig, der har gjort et eller andet helt hul i hovedet? Eller... Det vil lige se her. Normalt så plejer den her... Okay. Jeg kan faktisk godt rykke dem helt herned. Nå, det får jeg lige gjort, og så viser jeg lige farmen, når den er færdig. Sådan her. Nu skal den her meget gerne virke. Og den burde gerne være høj nok. Men jeg skal lige op og sikre heroppe, at der ikke er noget farligt heroppe, der lige har mulighed for at spawne. Det vil være lidt neden. Ej, come on. Sådan der. Det er lidt ærgerligt. Wup, wup. Skal vi lige blokke os op her og sikre os, at... Okay, der kan ikke spawne noget heroppe, så det er perfekt. Sådan der. Jamen, så har vi vores dejlige mobfarm til at være klaret her. Så nu er det ellers bare at gå væk. Og så skal vi lige gøre sådan der. Så kan I se, boop, så tager den kun toppen. Og jeg tog lige at smide alle mine ting ind i en kiste af ren sikkerhed for, hvis jeg lige skulle falde ud over. Men nu har vi en mobfarm, der virker, så det er bare at gå væk fra den. Så render vi tilbage her, og så får vi lige... Okay, den har allerede mobs i sig. Det var hurtigt. Tager vi lige og sætter kisten her. Og så tager vi lige og sætter alt det her, fordi så render vi lige ud og dræber de der mobs der. Skal vi lige bruge stik og det. Og bum. Time to strike. For vi vil rigtig gerne ud og have fat i en knogle. Okay, den virker faktisk sindssygt godt. Tag lige og skruer lidt ned for hostile. Sådan der. Grunden til, at vi rigtig gerne vil have fat i en knogle, det er fordi... okay, det kan jeg se, det har vi allerede. Fordi det kan vi lave... for jeg vil gerne op og lave Tinker's Tools. Så det er perfekt. Nu har vi i hvert fald rigtig godt handle til at starte med. Okay, en anden ting, som er super smart, som jeg ikke ved, hvor mange af jer, der faktisk kender. Det er en rigtig god måde at få mad på til at starte med. Så derfor så tager vi og skriver... er det ikke en hanger? Nej. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Er det ikke bare sådan her? Nej, det er det ikke. Er det så sådan her? Nej, vent. Der var den. Det er sådan her. Og så får man en drying rack. Og det smarte ved drying racks, det er, at dem tager vi lige og stiller ud ved mob. What? Nå, okay. Tager vi lige og stiller ud her ved mobfarmen her. Og så kan vi, hvis vi sætter den her, så kan vi derefter tage det her rotten flesh her, og bum. Så bliver det på et tidspunkt lavet om til mad, som vi så kan spise. Så det er en god måde at få mad til at starte på, også. Hvis man ikke er så heldig at få en masse æbler. Æbler er dog blevet meget nemmere at få fat i, synes jeg selv. Så det er også en god måde at få mad til at starte med. Men så får jeg lige lavet det her, og så får jeg lavet lidt mere fremad, så vi faktisk får lavet en god del her i den her video. Jeg er tilbage lige om lidt. Okay, nu står jeg så i det her problem, at jeg står og mangler vand. Og det regner ikke. Så der er faktisk et andet smart lille trick, man kan lave. Man kan lave en heavy oak crucible. Det smarte ved den her heavy oak crucible er, at nu hvor vi sætter den her, hvis vi så tager vores saplings her, så kan vi faktisk fylde det i den her, og så kan I se,
der begynder at komme vand nu. Så på den her måde her, så kan man faktisk få vand. Det er rigtig, rigtig, rigtig smart. Det kræver så bare lige, vi til at starte med lige får os en, en spand. Men det er ikke så svært at lave. Vi skal lige have noget mere jord, så vi kan lave noget mere sten. Men det er jo, det er ikke desværre. Så altså, det er gået hen og blevet en del nemmere. Plus vi har også fået potato seeds. Det er rigtig, rigtig godt. Det vil jeg faktisk sige, det er super vigtigt. Og hvor har jeg gjort af min wood? Nå, jeg har ikke så meget wood chipping tilbage. Heldigvis så er det jo forholdsvis nemt nok at få fat i. Så det er jo fint nok. Så derfor er det gået hen og blevet en del nemmere faktisk at komme ordentligt i gang i Sky Factory. Det er helt perfekt. Så vi skal bare lige have kørt det her igennem her. Hvad var det vi fik der? Sugarcane. Det var også perfekt. Og så har vi fået to sten mere. Vi skal bruge en mere. Men heldigvis så kan man jo også bruge saplings til det. Plus at vi også allerede har fået sat noget i gang her. Men nu kan I se, nu har vi faktisk en hel spand vand. Og det er jo perfekt, fordi det skal vi bruge. Så tager vi lige at fylde dem her op også. Og bum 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 bum. Og jeg kan faktisk se, at jeg er ved at skal runde episodet af her nu. Så jeg vil faktisk gerne sige tusind tak, fordi I har kigget med. Jeg håber, I nyder det her. Jeg håber, I er klar på at tage med på den her rejse, for jeg har sommerferie og masser af tid. I hvert fald, mit navn, det er Heldan. Anna Amarte her. Vi ses i næste episode. Hey.